Nu er det så blevet tid til Massimo og aftens gæst. Vi har besøg af instruktøren og ærke-aarhusianeren Niels Malmros. Niels Malmros, velkommen til dig. Ja, tak skal du have. Hvis jeg siger kundskabens træ, hvad siger du så? Ja, så vil jeg sige, at det er i hvert fald også titlen på min fjerde spillefilm, som havde premiere i 81. Okay. Og ellers din bedste film? Der må du... Det svarer til at spørge en mor, om hvilken af hendes børn hun bedst kan lide. Ja, okay. Men det er da nok sådan den mest storladende, jeg har lavet. Det er mere sådan det lange forløb med børnene, der vokser over flere år. Okay. En, der synes, det er den bedste film, han i hvert fald nogensinde har set, det er Hans Vendelbo fra Svendborg. Ham har vi været nede at besøge. Det kommer her. Ja, over 50 gange har Hans Vendelbo set Niels Malmros filme Kundskabens Træ. Han kan ganske enkelt ikke få nok. Den snart 20 år gamle film er stadig hans store lidenskab, og det selvom han ikke var mere end 12 år gammel, da han første gang så filmen. Her har vi med en film at gøre, som handler om noget, alle kan forholde sig til. Hvor piger er så fjerne, at de er uopnåelige, eller lige netop så nær, så de er dødirriterende. En enkelt lille scene, som er en af mine favoritscener fra filmen, er den, der foregår på skøjtebanen, efter alle andre er taget hjem. Og vi har frække Gitte, som bliver væltet omkuld i sneen. Nogle af de store drenge prøver at få trusserne af Gitte, og mens Niels Ole og Gert kigger måbende til, vi har de dumpe stønd fra Julie, som kommer frem. Altså, der er nemlig tænkt over det. Ned mindste detalje, klipningen, fortællingen, historien i sig selv, lyset, i den ene scene rummer simpelthen så meget, som man kan frydes over gang på gang. Som en ægte fan samler Hans naturligvis også på rekvisitter. Blandt pyntet i lejligheden i Svendborg finder man for eksempel det her stykke græstørv fra Botanisk Have i Aarhus. Kondomet, ja, det hører som end bare med. Og det her lille skilt er ligesom i filmen sat op et ganske særligt sted. Ja, Niels Malmros, du sad og grinede lidt herunder indslag. Hvad er sådan din umiddelbare reaktion? Jeg er da kolossalt rørt, det vil jeg sige. Jeg har godt nok hørt lidt om at der var nogle fans. Men jeg har ligesom også følt, at det skulle jeg ligesom lade leve for sig, fordi jeg tror, at hvis jeg begynder at blande mig i det, så vil noget af uskylden også forsvinde. Hvad mener du om, at en af de rekvisitter, han har, det er for eksempel kondomet, som bliver fundet i Botanisk Have, og skilte, hvor de tre engelske... Ja, vi må have glemt det der under optagelsen, siden han har kunne finde det bagefter. Ja. Men hvad betyder det at have den her lidt, jeg ved ikke, skal vi kalde det usædvanlige fanskare? Nå, men altså, man kan konstatere, at der er en film, som har ramt, og det er jeg da stolt og rørt over.